Her er 5 minutter i selskab med et af regionens mange talenter. Jeg er meget, meget utålmodig. Og når man er så utålmodig, som jeg er, og får en klump ler i hænderne, som er det hurtigste, man overhovedet kan arbejde i, så vil jeg arbejde så forrygt hurtigt, at jeg når at smadre det, jeg er i gang, inden det bliver færdigt. Fordi jeg er så utålmodig. Men i stenen, der nytter det ikke noget at være utålmodig. Der er jeg nødt til at gå ned i tempo. Der er jeg nødt til at sørge for, at hjernen og hænderne følges ad. Dodekalitten, som jeg arbejder på nu, det bliver til 12 sten på mellem 6,5 meter for den mindste, den jeg arbejder på nu, og de største, de fleste på op til 8 meter, lidt over 8 meter. Det vil sige blokke på op til 75 ton. Og de vil stå i en cirkel på en 28 meter, måske 30 meter. Og den skal placeres ude ved Glentehøj, som er cirka 300 meter fra vandet, ved Ravnsby Bakker. Og jeg kommer til at arbejde 12-14 år med at hugge, og inden da har jeg arbejdet et år på at få projektet i gang. Det vil sige, det er et projekt på måske 15 år. Der vil jeg være 62-64 år gammel, når jeg er færdig. Det sætter et helt andet perspektiv, og det vil sige, det skal være noget, jeg tror på. Og det, der driver mig i virkeligheden, det er, jeg er nødt til at se det færdigt. Det, jeg har arbejdet med, særligt når jeg går ind og laver mine portrætter, det er at prøve at lave et ansigt, der uden at det laver en bestemt grimasse eller gør noget, men bare det, man ser. Ansigtet, uden at der er. Selvfølgelig er der måske glimt eller et eller andet, men der er ikke en direkte historie. Alligevel skal man ikke være i tvivl om, hvad er det for en person? Hvad for en karakter er der? Og det synes jeg er utrolig underligt, fordi vi møder jo tit mennesker, hvis vi ser ansigtet, kun ansigtet, et billede, uden at der er noget udstråling eller noget, man bare ser ansigtet på et foto, eller ser en person, så aner vi ikke en kæft om den person. Vi ved ingenting, før personen åbner munden, før personen gør noget. Så det, jeg synes, der er så fascinerende, det er alligevel i skulptur, der kan man godt gøre det. Der kan jeg godt lave en person, hvor folk kommer hen til mig og siger, ham kender jeg. Jeg kan jo ikke lave en skulptur, uden at det er et selvportræt. Det kan jeg jo ikke. Jeg kan blive vred på nogen, og så kan jeg stille mig op og så hugge et vredt hoved af dem. Og uanset hvad, så når det kommer ud, så er det et selvportræt alligevel. Så er det et selvportræt over af mig, der er vred på dem. Så det vil sige, jeg kan ikke gå op og hugge noget, der ikke handler om der, hvor jeg er nu. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Jeg hugger jo ud for mig selv. Mit håb med Dodekalitten, at den engang er færdig, og folk træder ind i midten, så håber jeg selvfølgelig, at folk vil opleve, ligesom jeg også håber, at jeg selv vil opleve, den energi, der nødvendigvis må opstå i at stå inde i midten af en cirkel med 12 hoveder, der kigger på en, som står og synger korsang, som står og rumler, der står og gør et eller andet, som har en fortælling i sig, som jeg håber når ud. Jeg håber, det vil være sådan, så når folk forlader stedet, så er de opløftet, og måske tænker lidt større tanker. Fordi jeg ser det som en meget meditativ skulptur. Jeg ser det som forhåbentlig et sted, folk vil tage hen. Ikke for at finde svar i religiøs betydning, men alligevel for at gå hen og finde et rum, finde noget, der måske er lidt større end X-faktor, selvom det er svært. Jeg vil nok mene, at når jeg er færdig med at lave de her kæmpe kolosser, den jeg starter på her, den er på 34 ton, den næste er 38 ton, og derefter så vil vi gerne i gang med de rigtig store, fordi man skal altid starte lidt i det små, og så arbejde sig op. Så det her, det er i virkeligheden den lille, det er den mindste. De andre, de kommer op på 8 meter, og også gerne en lille bitte smule over, men ikke meget over. Og det vil sige, de er oppe på en 65-75 ton. Og det bliver så voldsomt, så jeg tror bagefter, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave nogle små, hurtige ting. Og også noget, der ikke er så fysisk krævende. Noget, som ikke giver mig ømme skuldre og store bekymringer. Der kunne jeg godt tænke mig et eller andet, hvor jeg siger, nu går jeg lidt på pension og nøjes med at lave små ting.